Fordi det var i forbindelse med en udkamp mod Lyngby, hvor han, hvor han også blev smidt frem i forreste linje og faktisk blev matchvinder med 2 mål. Og her hvor vi ser en udligning fra Dallas FC ved Dante Sealy, som trækker ind til sit højre ben og flot udplacerer Rudi De Boer i OB-målet. Det hold, der spiller i første halvleg, det hold, der spiller i anden halvleg, skulle være nogenlunde det samme. Altså, det vil sige en god blanding af både reserve og stamspillere i begge halvleg. Her ser vi Otoro et godt drev. Forsøger at finde Tim Pritchard, og ja, man ved i hvert fald, at hans venstre ben er skruet rigtigt på, så selvfølgelig skal der afsluttes der. Ja, det er det, at Chief får ikke noget frispark i den her situation, og i stedet ender det med et hjørnespark til FC Dallas. Her ser vi så Adedeji og forsøger at komme ind og trykke med sit højre ben. Og det ender som endt med en 2-1 scoring til Dallas. Det så lidt underligt ud i forhold til muren, der nok ikke var stillet helt skarpt op. Passer de øvelser, han kan lave i den nuværende situation. Og her ser vi Sebastian Otoro skvatte, og det danner så grundlag for en 3-1 scoring til FC Dallas. Det var ellers en situation, hvor det så ud til, at Otoro havde godt styr på det, men ja, han skulle lige have fundet et langt propper frem. Så altså her med 4 minutter tilbage i kamp, så har Dallas bragt sig på 3-1. Fejl af Malte Højholdt, og igen er det så Dallas, der erobrer bolden på OB's banehalvdel. Det har været et gennemgående tema, og så ud til, at Rudi De Boer havde styr på den afslutning. Det hænger måske også noget med, sammen med den Dallas-besætning, der er kommet på banen, fordi de ser umiddelbart ud til at have gjort det noget bedre end dem, der spillede første halvleg. Her er fin afslutningsmulighed til Jakob Allmand. Der fik vi så kampens sidste fløjt, og det ender med en 3-3 til FC Dallas, efter at OB ellers var gået foran, og det var en god af Lars Kramer.